Telegram Fipix er et værktøj til oprettelse af landingssider med integration af Facebook Pixel, der gør det muligt at spore besøg, klik, abonnementer og afmeldinger på Telegram-kanaler. Det tilbyder et brugervenligt panel til generering og redigering af et ubegrænset antal sider samt en analytisk tracker til overvågning af annoncekampagners effektivitet. Systemet bruger to typer pixels, Browser Pixel, JavaScript, og Server Pixel, Conversion API, CAPI. Browser Pixel registrerer besøg på siden og klik på knappen til Telegram, mens Server Pixel via Telegram-botten Fipixbot registrerer faktiske abonnementer og afmeldinger i kanalen. Disse data sendes tilbage til Facebook Ads, hvilket gør det muligt for algoritmerne at identificere målgruppen mere præcist og optimere annoncekampagner. Denne tilgang reducerer abonnementsomkostningerne og øger annonceeffektiviteten ved at lade Facebook lære af reelle konverteringer frem for blot klik på annoncer. Først skal vi oprette en serverpixel. Hvordan man gør det, viser jeg i denne video. Derefter skal vi kopiere kanalens ID. Du skal logge ind via webversionen af Telegram og kopiere nummeret. Lad os begynde at oprette landingssiden. Kopier linket til vores kanal, vælg begivenheden, indtast vores pixelnummer, klik på Hent information, og vi skal verificere domænet. For at gøre dette skal vi bekræfte metatagget. Kopier adressen på vores domæne, gå til denne sektion i Business Manager, indtast navnet og klik på Tilføj. Nu skal vi kopiere dette metatag og indsætte det i dette felt. Igen, fantastisk. Klik på Opdater. Det første projekt er kun nødvendigt for domæneverifikation, så vi skal sørge for, at det installeres på hovedsiden af vores domæne. Klik på den grønne knap. Perfekt, nu er dette projekt installeret på hovedsiden af vores domæne. Gå til vores domæne, tjek, og vi ser, at alt er installeret. Nu kan vi bekræfte domænet, klik på Bekræft, og vi ser, at det er verificeret. Fremragende. Lad os nu oprette det egentlige projekt. Gå tilbage til admin-panelet, ændr for eksempel temaet, vælg begivenheden, pixelnummeret og igen klik for at få information. Du kan redigere hvad som helst. Jeg vil redigere knapnavnet. Klik på Opdater, og vi ser, at alt bliver oprettet med succes. Næste skridt er at registrere dette projekt i Telegrambo. For at gøre dette skal vi tilføje kanalen og vores pixel. Lad os gå til Telegrambo og begynde at indtaste vores kanal-ID. Vi registrerer også vores pixel, indtaster nummeret, indtaster tokenet og begynder at oprette kampagnen. Det er vigtigt, at virksomhedsnavnet matcher ID1 for vores projekt. Indtast dette projekt, indtast dette navn, vælg kanalen, pixel og klik på Opret. Lad os tilføje vores bot som administrator af kanalen, så den kan modtage anmodninger og sende begivenheder til pixelen. Nu skal vi sikre os, at linket fungerer. Vi skal efterlade en testanmodning. Jeg logger ind fra en anden konto og prøver at indsende en anmodning. Lad os gå til botten og tjekke lead logs. Perfekt, vi ser, at anmodningen blev sendt, men Facebook-værdien overføres ikke. For at bekræfte dette skal vi tilføje denne værdi, som Facebook automatisk genererer. Jeg gør det manuelt for at sikre, at alt fungerer korrekt. Vi skal indsende endnu en anmodning. Perfekt. Lad os endnu en gang se på lead logs. Vi ser vores første lead, og nedenfor er den anden. Tjekker, vi ser Fibi, klik, ID, Facebook Pixel, konto ID, IP-adresse, FBP, FBC. Alle disse værdier er nødvendige for Facebook-optimering.
Lad os tjekke kvaliteten af begivenhedssammenligningen. Vi ser, at vi har alt, hvad vi har brug for, og en kvalitetsscore fra 6 og op efter betragtes som den bedste. Lad os gå til analyseafsnittet, se al statistikken, besøgende, klik, abonnementer, afmeldinger. Du kan også se klikanalyse, IP-adresser og user-agents. Venner, hvis I vil købe softwaren, kontakt mig på Telegram på denne adresse. Du kan også finde anmeldelser og se resultaterne af mine kunders trafficflows på FBKØL-forumet. Det var alt for nu. Vi siger ikke farvel, tak for at se med.